Velkommen til en ny episode. Hvad kan jeg blive? I dag der står jeg her sammen med dig, Else. Ja. Og du er bedemand, bedekvinde. Ja. Ja. Og jeg skal simpelthen følge dig i dag. Og jeg er enormt spændt. Fordi, altså jeg skal være ærlig at sige, jeg har det lidt svært med døden. Og det tror jeg, der er mange, der har. Det har rigtig mange danskere. Men det er jo noget af det, vi skal snakke om i dag. Ja. Hvad skal der ske i dag? Jamen, der skal ske flere forskellige ting. Vi skal både til en bisættelse. Mm. Vi skal have kørt en kiste på plads. Vi skal på Aalborg Sygehus. Og vi skal på krematoriet. Sådan. Så der er altså en del forskellige opgaver, som du selvfølgelig arbejder med til hverdag. Ja. Og det er sådan set en normal dag for mig. Jamen, skal vi ikke bare komme i gang med en almindelig arbejdsdag for dig så? Jo, lad os gøre det. Jamen, så er det ude på dagens første opgave. Ja, ja. Vi skal på sygehuset og hente en kiste for at køre den på plads i kirken. Ligger der en afdød i? Ja. Det gør der? Ja. Okay. Jamen, det skal vi jo. Lad os springe ud i det. Vi springer ud i det. Ja. Kan du mærke allerede der, jeg har sådan lidt berøringsangst? Ja, det kan jeg godt. Ja. Jamen, det får vi væk. Det fjerner vi i dag. En Volvo? En Volvo, ja. Sådan. Vi kører faktisk kun i Volvo. Ja. Jamen, det er også en dejlig bil. Ja. Har folk præferencer? Det har de. Har de det? Nogen har. Okay. Og nogen siger, at det skal være den hvide. Nogen har valgt os bare på grund af den hvide. Ja. Det er heller ikke så tit, man ser en hvid rustvogn faktisk. Nej. Nej, det er det ikke. Men det er vel bevidst, de har valgt. Fuldstændig. Selvfølgelig. Der er ikke noget, der er tilfældigt. Nej. Nej. Så kører vi. Det gør vi. Hvor mange år har du arbejdet som bedemand? Jeg kører på 5. år. Mm. Jeg startede op i december 2017. Ja. Det gjorde jeg, fordi jeg har mistet en søn i 2013. Okay. Og der havde jeg en bedemand, som jeg ikke synes gjorde det på den måde, som jeg egentlig gerne ville have det. Så kunne jeg også godt tænke mig, at man var lidt mere bevidst om at snakke om døden. Og man var lidt mere, gjorde det lidt mere nærværende. En af årsagerne til, at jeg også har været lidt nervøs, jeg ved ikke, om jeg har været nervøs, jeg har været spændt i dag, på i dag. Ja. Det er jo, fordi jeg har 7-9-13 ikke rigtig haft døden tæt inde på livet som sådan. Nej. Jeg havde en kammerat, der desværre mistede livet sidste år. Ja. Men ellers så har jeg faktisk været rimelig forskånet for det, indtil videre. Ja. Men det kommer over en dag. Det ved vi. Og det er jo noget, vi alle skal igennem. Det er helt sikkert. Vi undgår det ikke. Nej, det gør vi ikke. Nej. Og det er også derfor, jeg rigtig gerne vil have, at man taler om det. Altså, jo mere man taler om det, desto mindre angst givende er det jo. Mm. Hvad er det, det giver dig at være bedemand? Det giver mig en ro og en glæde ved, at jeg kan hjælpe folk, når de sover. Ja. Sørge for, at den, der ligger i kisten, kommer rigtig godt afsted. Ja, for det er vel det, der er din aller fornemmeste opgave. Selvfølgelig af respekt for den afdøde, men også selvfølgelig for, at familien kan komme videre. Ja, men det er jo det. Altså, jeg oplever, mange spørger mig, hvordan er det at være bedemand og arbejde med de døde? Jamen altså, det at arbejde med de døde, det er jo en meget lille procent i forhold til. Det er jo de levende, vi arbejder med. Ja. Det er jo alle dem, vi har samtaler med, og opfølgende samtaler, og kommunikationen sådan under og efter. Ja. Mm. Og nu kører vi ned til kapellet. Nu kører vi ned til kapellet. Kunne jeg se, der var skiltet med? Ja. Nu kører vi ned i kælderen hernede. Der tror jeg altså ikke, jeg har været før. Nej. Nu gør jeg det, at jeg åbner rustvognen. Mm. Og gør klar til, at der kan sættes en kiste ind. Ja. Så kommer portørerne ud med kisten. Okay, der kommer nogen ud og afleverer den. Ja. Den kommer på sådan en truk. Ja. Og bliver kørt ind. Så nu hvor vi har hentet kisten, så skal vi op på til en kirke. Ja. Ja, aflevere den. Ja. Og så skal vedkommende begraves senere i dag. Ja. Men så i mellemtiden, der skal vi videre til en anden begravelse. Ja. Ja. Så er det vi skal have vasket bilen. Mm. Og så skal vi videre til en anden. Okay. Og det hedder en bisættelse. Og det er en bisættelse. Ja. Hvad er forskellen? Ja, en bisættelse, der bliver man kremeret. Ja. Og en begravelse, der bliver man jordfæstet. Har du? Ja, det har du vel. Det kan man ikke spørge en bedemand om, eller det kan man godt, men... Om jeg har taget stilling? Ja, har du taget stilling til det? Det har jeg. Ja, det har du. Jeg har også udfyldt min sidste vilje. Og det er noget, alle kan gå ind og gøre? Det er noget, alle kan gå ind og gøre. Det er jo, og de kan komme ind til mig og få hjælp til det, fordi der er jo rigtig mange, der ikke ved, hvad muligheder der er. Mm-hmm. Altså, i manges optik, så er det jo bare, det er en hvid kiste. Og det er røde roser på toppen, og så er det det. Der er så meget andet. Der er meget mere til stilling til. Meget mere. Ja.
Vil du sige, hvad du vil? Ja, jeg skal begraves. Du skal begraves? Ja. Hvordan kan det være? Det er en helt gammel tradition i min familie, at vi bliver begravet. Og jeg har begravet min søn, så jeg skal ned og ligge ved siden af ham. Okay, ja, selvfølgelig. Det kan jeg godt forstå. Ja. Ja, for jeg skulle til at sige, og det ved jeg ikke, om det bliver upassende, at jeg siger det nu, men jeg synes, det er en ubehagelig tanke, at jeg skulle begraves. Men det er jo bare... Det er jo mange, der siger. Der er mange, der siger, men vi skal ikke ædes op og jamen, det er fuldstændig sådan, jeg har det. Ja. Hvor der vil jeg da... Så du heller ind i en ovn på 800 grader. Ja, åbenbart. Ja. Og blive til støv i løbet af 90 minutter. Hellere det. Ja. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Det er så svært at forholde sig til. Altså, ja det er det. Altså, jeg tænker bare, at... man skal gøre det, man synes, det er rigtigst. Mm. Selvfølgelig. Det er jo op til den enkelte person. Det kan jeg godt mærke. Det bliver sådan lidt, får sådan en lidt speciel følelse i kroppen. Mm. Fordi jeg ved, nu kører vi ind på kirkegården. Ja. Vi har kisten med. Flaget er på hal. Ja. Så er stemningen ligesom lagt. Jamen, det er nemlig det. Ja. Og jeg ved, der er nogle pårørende, som jo selvfølgelig er kede af det. Ja. Jamen, nu skal vi have kisten her over på katafalken, og vi har lige fået hjælp fra dig, Joachim. Ja, det er rigtigt. Og jeg har fået lov til også at hjælpe til med at tage ved. Ja, så nu kører vi den ud, mm-hmm. så langt ud som vi kan, sådan lige så stille. Og vi er der er den alt skæv på. Ja, det er den, så vi løfter den lige. Det var lidt en speciel oplevelse, det her, fordi der jo altså ligger en afdød i den her kiste. Men det er jo en del af det. Det er en del af jobbet. Og det skal jo gøres på en så god måde som muligt. Og det synes jeg virkelig, at det er der noget smukt i. Så ryger den i vaskehal. For den skal selvfølgelig stå skarpt, bilen. Er det inden hver en begravelse, at I vasker dem? Ja, det er det. Fordi den skal stå fuld. Altså, der er jo alt kan jo ses på den. Ja, selvfølgelig. Og de står jo og kigger på den, så derfor den skal altid vaske. Så er bilen simpelthen skinnende. Den er skinnende. Og klar til bisættelse. Til bisættelse, ja. Det kan jeg jo godt mærke, at jeg er lidt spændt på. Ja. Altså fordi der jo selvfølgelig er pårørende og så videre. Og nogen bliver også berørt af det. Mm. Jeg havde en ansat på et tidspunkt, som hun sagde, hver eneste gang jeg hørte salmen, altid fredag, når du går, så gav hun til grad. Ja. Så sagde, det kan du ikke som bedemand. Nej. Du kan godt stå og have en tår i øjnene, men vi står ikke og hulker. Jamen jeg skulle lige til at sige, bliver man nogensinde... nu kommer du til at lyde som en kold skid, men det, er jo, altså, det bliver jo et arbejde. Det bliver et arbejde. Bliver man nogensinde rørt? Ja, det gør man. Og specielt, hvis man har nogen, der har mistet et ungt menneske, eller et barn, eller et eller andet, det berører os jo selvfølgelig det rigtig meget. Det forstår jeg godt. Ja. Men man skal vel være, eller jeg ved ikke, om man skal være det, men lidt hårdhudet? Jeg vil ikke sige, at man bliver hårdhudet, fordi hvis man bliver det, så er man ikke tjenlig til at have det arbejde. Men man er måske mindre tilbøjelig til at tage det på sig og dyrke det. Man kan kaste det nemmere fra sig. Ja, det kan man. Men i det øjeblik, at man bliver hårdhudet og tænker, det er lige meget, så skal man ikke være bedemand. Nej. Så er det bedre at købe en pølsevogn. Ja, det synes jeg er en rigtig god tilgang at have til det. Meget menneskelig tilgang at have til det. Ja, men det er jo det. Så skal vi lige have vognen kørt på plads. Vi kører den lige på plads, lidt tættere op på kirken. Ja, fordi ellers så skal de gå meget langt. Ja, selvfølgelig. Det er der ikke grund til. Nej. Else, nu er vi kommet til kirkegården, hvor der lige om et øjeblik er en bisættelse. Og i respekt for familien, så filmer vi selvfølgelig ikke dem. Vi filmer ikke noget som helst omkring det. Nej. Men vi har altså fået lov til at være til stede her med kamera. Ja. Så imens at du er på arbejde, han har sagt, så venter jeg herude. Ja. Hvad er det, du skal ind og gøre nu? Jamen, jeg skal ind og være til stede og vise, at jeg er der, så de kan mærke, at jeg er der. Jeg har været ind og hilse på de pårørende, og jeg har ligesom sagt, at jeg er lige her i baggrunden, hvis der er noget, de vil. Mm. Der skal holdes en højtidelighed inde i kirken, og efterfølgende så skal kisten bæres ud til rustvognen. Mm. Der tager de afsked derude, og der lægger de nogle røde roser. Ja. Og det gør de, inden at vi lukker vognen. Okay. Og når så vi har lukket vognen, så triller vi lige så stille ud af kirkegården, og så på krematoriet med kisten. Så kører vi afsted der? Ja. Okay. Jamen, jeg venter herude, imens du gør det, du skal. Det er godt.
Hvordan har du det i kroppen, nu hvor nu har vi været til en bisættelse, og nu er vi på vej afsted til krematoriet? Nu er eksamen overstået. Det var det her, der var det vigtigste? Ja, det er det. Det hele er selvfølgelig vigtigt. Jo, men det hele er vigtigt. Altså, det er vigtigt, at det ser ordentligt ud inde i kirken, og at kistepynten står, som den skal. Og ja. Ja. Skal du nogensinde klæde de afdøde på? Ja, det kan godt forekomme. Ja. Det er ikke noget, vi kommer til at se i dag, selvfølgelig. Nej. Men det skal I nogle gange? Ja, det skal vi nogle gange. Hvordan er det? Jamen, det er jo som det er. Altså, det er jo et koldt lægeme. Mm. Og nogle gange er de, hvis ikke det er i tide, så er de jo lidt stive. Ja. Men det, der er vigtigt, det er, at de får det tøj på, de skal have på, som de pårørende ønsker. Men også, at de ser ordentligt ud, fordi som regel, så er det jo fordi, de skal ses igen. Ja. Ja, så er det fordi, de pårørende skal se dem. Ja. Ja, for ligesom at sige ordentligt farvel. Ja, de vil gerne lige have det sidste syn, når de ligger i kisten. Men nogle gange, hvis man sådan skal være helt hudløs ærlig, så kommer man vel også ud til nogle afdøde, som ikke ser særlig pæne ud, fordi de jo måske har været udsat for en ulykke, eller... Ikke derhjemme? Nej. Hvis de har været udsat for en ulykke, så lander de altid inde på hospitalet på en eller anden måde. Ja. Og der er det jo portørerne, der klæder dem på. Okay. Så det... Og er det noget, vi skal være inde over? Altså, vil jeg være sikker på, at de ser ordentligt ud, at de kan ses? Eller I hvert fald, så jeg kan forklare dem, hvordan de ser ud, når de skal ses. Så er jeg med. Okay. Urne, udlevering, kiste, indlevering. Ja. Det er krematoriet. Det er krematoriet. Og her skal vi indlevere en kiste nu. Ja. Så åbner vi, og så er der nogen herude til at hjælpe mig med at få kisten sat ind. Ja. Du har to urner med? Jeg har to urner med, men den ene det er til en anden kiste, som vi mangler. Og det er jo så de pårørende, der har købt sådan en hos dig? Ja. Og været inde at vælge dem? Ja. Ja. Og den anden af de her urner, det er så en, der skal bruges hertil. Okay. Og jeg tager kistepynten med, fordi den bliver ikke brændt med, så vi lægger den tilbage på graven. Ah ja, så kan den ligge der og se godt ud. Ja. Ja, og det er også aftalt med de pårørende, okay, at vi gør det. Nu fører jeg herind, hvor at ovnene står. I kan godt mærke, at der er en god varme herinde. Ja, det er ovnene, hvor kisterne bliver brændt. Det er ovnene, hvor kisterne bliver brændt, ja. Det, du kan se derinde, det er en låge, som kører op, og kisten kører ind. Normalt, når vi kommer her, så er det tit, der står to kister i kø til at komme ind og blive brændt. Og det bliver styret elektronisk, det hele. Det kører derovre. Ja. Else, så er vi kommet tilbage til butikken her i Nørresundby. Og nu skal vi til noget, som jeg faktisk har glædet mig til. Ja. Jeg skal udfylde min sidste vilje. Ja. Hvad er det, det er? Det er, hvordan du vil herfra. Ja. Hvordan du ønsker, det skal foregå. Min begravelse, bisættelse, alle sådan nogle ting. Hvad der skal synges. Okay. Måske hvem der ikke skal med. Kan man lave sådan en bad standing liste? Du kan godt skrive der i, hvem det er, der ikke skal med. Okay, det ved jeg ikke, om jeg har behov for. Nej. Men nærværende dokument formulerer de praktiske ønsker i forbindelse med min død. Herunder mine ønsker i forbindelse med begravelseshandling, gravsted med mere. Ja. Så det er det hele. Ja, ja. Det er simpelthen det hele. Ja. Altså jeg ved i hvert fald, jeg gerne vil brændes. Og det er efter, jeg har set ovnene. Men det er fordi tanken om det her med at blive begravet, det kan jeg simpelthen ikke lide. Nej. Så der sætter jeg altså et kryds. Ja. Og så kan man vælge, hvem der skal bære kisten. Ja. Der skal jeg jo sidde og sortere i mine venner og familie. Ja. Og ja. Jeg har aldrig nogensinde tænkt på, at jeg skulle tage stilling til sådan noget her. Nej. Men det skal man jo. Eller det kan man i hvert fald. Ja, altså det er jo ikke et must. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Men så ved du bare ikke, hvad du får. Nej, det er nemlig det. Og jeg er jo perfektionist. Ja. Jeg ved godt, hvordan jeg vil have tingene. Ja. Men jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg vil have det her. Nej. Så jeg tror, jeg vil tage den her med hjem i stedet for, og så tænke over det. En god idé. Ja. En rigtig god idé. Jeg kunne forestille mig, at der måske sidder nogen derude nu, der er blevet inspireret til at blive bedemand, blive bedekvinde, hvad man nu har lyst til at kalde det. Det håber jeg. Hvordan bliver man det? For du er autodidakt, ikke? Jo. Altså det, jeg gjorde, det var, at jeg kontaktede en bedemand nede i Grindsted og fik nogle dage nede hos hende. Og fik lært sådan lige de grundlæggende ting. Og så havde jeg jo mod til selv at springe ud. Nogle gør også det, at de får en praktikplads og på den måde får snus til det.
Så der er flere forskellige indgangsvinkler til det. Vi har været lidt inde på det tidligere, men hvad er den allerstørste årsag til, at du har valgt at gå ind i det her fag? Jamen det er simpelthen for at give de pårørende en rigtig god oplevelse med at sende deres kære afsted. Det forstår jeg godt, for det betyder meget. Ja. Du har virkelig givet mig et helt andet syn på det at være bedemand, og det var det, jeg håbede på. Og det håber jeg selvfølgelig også, at seerne at de har fået et andet syn til det gode. Det er jeg rigtig glad for. Jeg synes, det har været vildt inspirerende og vildt spændende, og faktisk også rørende at følge dig i dag. Ja. Så tak for det, og selvfølgelig tusind tak til alle jer, der så med derude. Hvilket job jeg skal prøve i næste episode, det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet.